ved jeg ikke. Hvorfor bliver jeg ved med at dø af min granat? Ghost, you bastard! Ja, yeah, ghost! Det kaldes landsforræderi eller sådan noget. Ah, shit! Jeg fik lige fucking jumpscare. Åh nej, jeg må bruge min sniperkraft nu. Ja, den sniperkraft, den var ikke så længe. Og jeg sprang lige ind i luften. Uff, nå. Nu skyder jeg altså lige de her to her bag. Nej! Nu var jeg lige ved at tabe dem, så bliver jeg taget. Trullalalalala, nå. Det var du helt præcis ret i. Så det trullede jeg ikke så længe med det der. Trullalalalala, granat, granat, granat. Jeg tager et stærn. This is how it's done, witness. Right in your skull! Efter ham! Hvorfor er der folk i vores spawn? Det er derfor, jeg blev super. Skrid! Move forward! Tullio, vi bliver nødt til at angribe. Tullio! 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 Tullio, der kommer, de er for seje. Det gokker. Oh my god. Ham bliver jeg bare nødt til at være venner med på Facebook. Det er du altså nødt til at forstå. Ja, ja, det er okay. Jeg skadede nej, et. Nu! Nate? Nu skal jeg lige prøve at sige det rigtigt. Ja, yeah, take my Nate. Explode into billions pieces. Nå, der er alligevel. Au! Skrid mit spawn! Så plukkede jeg den bare for hårdt. Jeg tog ham lige foran. Så det kunne lære det. Ja. Hey, stop ham der! Stop ham? Hvem? Stop ham! Ham der! Au, hvor er han henne? Bam, vores pass! Stop ham! Du har taget ham! Ja, vi skulle stoppe ham for helvede. Det kunne jeg også godt forstå, faktisk. Jeg kan jo ikke stoppe ham alene, jeg har ligesom brug for mine tulljord. Au! Tulljord, det er... Tulljorden, de er ellers for stærke. De er for gode, de er for stærke. Helt vildt sindssygt, hvor stærke tulljord det er. Tuljo attack! Nå ja, han drøg ud over gennem. Det er også fantastisk. Tuljoer, de bliver født med et power level over langt over 9000. Ja, langt over 9000. Au. Du kaster. Jeg vil kaste en granat! Om det så bliver det sidste, jeg gør. Die, swines! Nej! Undskyld. Løb ind i lang gang med en gun! Au. Så, nu kaster jeg den. Sådan, endelig fik jeg kastet. Lykkedes. Skadet. Intet. Er det dig? Er det dig? Nee. Er det dig? Nej, nej, nej. Kom back. Hjælp! Yeah! Kom back til mig. Er det dig? Tag mig. Nej. Sometimes cowards do survive. Nu har jeg det her. Nå. Skyder jeg ham der? Skyder lige Ghost? Ghost er død. Ghost eksisterer ikke længere. Han er ikke polariseret for jordens overflade. Bortset fra, at han stadigvæk eksisterer. Fordi han er den allerbedste Counter-Strike spoiler nogensinde. Ja, han er den største... Den største Counter-Strike spoiler til verden. Den største... Legende. NEJ FUCK! Fuck you! Fik ham ud. Fuck me! Faldt du ud over kanten? Nej. Hvad var det så, du gjorde? Extremely bad, du må dø! Nu skyder jeg lige ham der i vores spawn. Nu prøver jeg igen. Take an egg. Det er selvfølgelig take an eight. Yes, take an eight. Throw an eight every day. Vi skal ind og se noget lille i morgen. Skal vi? Ja, vi skal sgu da se noget lille i morgen. Nå nej, det er torsdag i morgen. Se. Så nu kæft, det er ikke. Det er fredag i morgen. Nu kan jeg, nu er jeg forvirret! Fred, nu kan jeg ikke mere! Det er fredag i morgen! Okay. Jeg skal hjem til dig i morgen, altså. Er du? Ja, så skal vi se noget lille. Sorry, undskyld. Jeg er ikke særlig klog. Nej. Og jeg bliver også lige overfaldet. Ja, hvis du er klogere end mig. Kom nu! Au. Troll!
Går vi derind? Ja. Er det, løb. Er det der? Det er mig, der du skulle her. Dække os bagfra. Du skulle jo dække. Shut up. Jeg kan godt lige skyde efter vores egen holdkammerat. Åh ja, du er stadig i live. Nej, nu dør jeg! Jeg var for langsom. Undskyld. Ja. Jeg vil dø. Jeg skulle lige til at sige. Tag dig sammen næste gang. Ja, jeg tager mig sammen næste gang. Se sådan her. Sådan, skyder ham der. Så hopper man direkte ned i hans nade. Og vi får kun 6 liv tilbage. Prøver man på at hoppe op, nu dør jeg. I will hævn you! Oh, nej, det gør jeg ikke! I will hævn you. I will hævne you. I will hævne you. Au. Nu døde jeg. Igen. Yeah, take this nade. He took it and he exploded. Skud ham der. Tak. Nej, jeg er pip. Why you use too many hacks? Hacker! Your hacks, they are too strong for me. Han har bare fået hele pakken. Why we talk like a Dolan comic? Anyway. Mit navn er Garrett. Nu kravler op ad den her lyserøde stige her, og så skyder jeg ham der, og så kravler jeg ned igen. Er det dig? Grenades flyver. Og Kasper springer i luften. Nate! Og alle alle dør. Nu hopper jeg heroppe, ikke også? YOLO! Så skød jeg lige ham der. Nu kommer han. Nu vil jeg løbe en vej. Kommer han. Der sker ingen skid. Au. Det er faktisk ret creepy, hvor fanden. AAAAAH! Når han sad bare ventet på ham. Jeg skyder ham, jeg sørger for, at han dør. Du skal dø. Nå. Det kunne jeg ikke. Tror du? Nej, du har den her AK, AFK, A. Det hedder en AK, så far. AFK, good times. Something! Det er et fælde. Hvad laver ham der? Han prøver sikkert at skyde dig. Ja, altså han er på mit hold nu, altså. Jamen. Han stod bare skød. Nu kommer jeg. Nu kommer jeg. Jeg er lige hernede. Kig ned. Nu dør jeg! Skynd dig op på deres tag! Du kan godt døre det! Skal jeg gå op på deres tag? Ja, har du ikke det op? Nej! Nå, du kunne ikke gøre det. Du er en stor fed fejl. Ja, tak. I'm a fail. Skyd! Nå. Du er en stor, stor fail. Hov, hov, hvad sagde den? Lige i luften? Nu røg jeg op og finde solsmusse. Nej, nej, please. Nu bliver jeg nødt til at være Tullio imod dig. Nå, så er du sammen med ham der i Helsingborg, eller hvordan man siger han. Heisenberg. Ja, jamen, det kunne godt være. Åh, oh, jeg så dig. Jamen, jeg døde lige. Instantly. Åh, jeg sprang ind i luften. Au. Der kom Christian lige ud i ansigtet. Ja, der kom jeg. Ui, hej. Håber I nød denne video. Kom og spil med Høvdings Musse og Christian på Surfburgen-serveren på Counter-Strike.